Hej YouTubers, og velkommen til mit tutorial om hvordan man downloader skins, eller får skins. Først vil jeg lige bevise at jeg ikke har nogen Minecraft skin i min Minecraft. Jeg starter. Så jeg har ikke noget skins. Nu skulle jeg ind altid basis skins. Så lukker vi. Så går vi ind på internet, skriver bare Minecraft skins. Så er vi her. Så kan I bare gå heroppe til det er altså en straf. TV. Okay, jeg skal bare tage en random. Lad os sige, vi tager sådan. Den skal jeg downloade, det gør jeg så ikke. Nej, download. Så downloader den, så skriver jeg bare gem. Så kommer jeg ind, så går jeg ind på instrumenter, hvor jeg gemmer den. Så skal man ikke den, så tager noget på desktop og omdøbe den. Tja. Godt. Så procent app. Så skal vi gå hen på Windows udførelse. Så er Windows 7 har jeg det her. Så skal vi bare procent app data. Procent. Gå ind på roaming, så går jeg til .minecraft, så går jeg til bin. I skal have WinRAR. For at kunne gøre det her, så I kan bare noget mob. Så her. Så lukker jeg bare det der. Så trækker jeg bare shotgun. Sådan der. Så har jeg faktisk fået skins. Nu må I bevise, at jeg har fået skins. Sådan der. Og skins. Yay, jeg har skins. Woohoo! Yeah, man. Skins. Jeg har skins og skills. Hvad siger jeg så? Random jump out. Nå, det er ikke sådan gør man det.